kommentar. Nå. Sker der noget? Så sker der noget. Det var eddermame også på side, hva'? Det var rigtig meget på tiden. Det her, det er min første tale i hele mit liv. Ej, det er godt snart. Så det er meget spændende, og jeg er sådan lidt kridt af voksen. Ja. Jeg har tænkt rigtig længe på at holde en tale for dig, far. Hold op. Jeg har faktisk tænkt på det så længe, så det var lige siden, at du var 16 år gammel. Men jeg blev først færdig her til formiddag, så... Men trods ventetiden, så kan jeg garantere, at talen den bliver lang, den bliver tung, og den bliver fyldt med anekdoter. Tak for det. Det glæder os, skat. Kom bare. Det gør jeg også. Men vigtigst af alt, så er det en hyldest til dig, min far, som nu er 58 et halvt år gammel. Undskyld. Kan I alle sammen høre mig? Snakker jeg for langsomt eller for hurtigt? Det er fint. Godt så. Det er fantastisk. Så kører med siden. Når jeg tænker tilbage på min barndom, så er den fyldt med rigtig mange varme og smukke oplevelser med dig. Som for eksempel, da I boede i Solrød og blev ude at cykle, og jeg sad mellem dig og styret på barnesædet. Dette var det skønneste sted at sidde, og lige der var jeg rigtig glad og rigtig lykkelig. Specielt når vi kørte under en bro, her råbte du altid, Dæv! Og det er Fleksnes. Og det gør vi stadig. Så det kan genlyd. Det var så morsomt og rigtig meget for dig, far. Så her forrige onsdag, da du var på besøg hos mig og Lasse til en god middag, så kørte vi en tur om aftenen, hvor vi cyklede ned i byen. Du lånte Lasses cykel. Og så på vejen hjem, så gav det sørgende genlyd igen. Nogle ting ændrer sig bare aldrig, far. Noget, som jeg synes aldrig skal ændre sig, det er vores utallige ture til de sjællandske svømmehaller, som blandt andet er Ishøj, Solrød og Ølby. Når vi i ny og næ tog til Vestbadet, som også havde en udendørs svømmehal om sommeren, med en masse rutsjebaner og store og små bassiner. Her udenfor var der et bassin, som havde vinduer på siden. Og her stod Per og jeg og ventede i spænding, fordi far han svømmede nemlig ned på bunden og vinkede til os. Sådan var far. Så far, så tænkte jeg på, om du ikke ville gøre det igen. Jo, det kan jeg tro. Tak. Så vi sender det lige ned. Det er et lille håndklæde, og så et gavekort til Vestbadet. Ja, jeg er klar. Det er jeg glad for. Yes. Det var også videre, det var med barn. Tak skal du have. Rødovre. Ja, det er det rigtigt. Jeg ved ikke, hvor det er. Tak, det er også meget. Jeg kan finde det. Jeg beundrer dig jo meget, far, og specielt for din humoristiske sans, som jeg vel og mærke har for dig, uden du har mistet liv. Det kan komme til udtryk på utallige måder, som I jo også ved, kære gæster. Jeg har for eksempel modtaget de sjoveste breve fra min far igennem tiderne. Og her har jeg et fra januar 1994. Og uden på nogen måde at omtale det i brevet, har du sendt mig sådan en prisliste over ekstraudstyr til Renault-biler fra februar 1994. Og det står... Det skulle da kunne sælges. Og far, jeg forstår det ikke. Ja, det er ikke andre, der gør. Så jeg tænkte på, om du ville give mig en lille forklaring. Ja, selvfølgelig vil det. Og det er jo trods det, at min far han altid siger, at franske biler, det er noget værd lort. Nej, det er ikke rigtigt. Jeg siger sving til det, og de runder ikke. For at understrege, hvor sjov min far han er, så modtog jeg også et brev i 1997, hvor I var på bondegårdsferie, og I havde også lige været i London. Og apropos mærkelige og sjove, besynderlige bilag, modtog jeg her i en stor blå kuvert, som er
mig her, der modtog jeg en lille Daffy-pen, som jeg ikke har brugt. En hvad for en? Sådan en Daffy-pen. Kostede 3 pund. Uha. Jeg modtog en papirspose. Godt, du har gemt beviset. Ellers ville du ikke have troet på det. Og så modtog jeg en reklame fra en fiskesø i Bredebro. Jeg modtog en tegning fra den dengang 6-årige Sandra. Hold da. Det er godt, du har gemt det. Et vand, der er skruefastspillet. Det er alle sammen ting, som er utrolig brugbare, som jeg har haft meget glæde af gennem tiden. Men det er jo ikke udelukkende for sjov, at jeg nævner det her. Det er jo også fordi, det har stor betydning for mig. Fordi det er fra dig. Og det er netop derfor, jeg har gemt det. Det var flot. Alle forældre, de kan nok gøre deres børn pinligt berørte på den ene eller den anden måde. Det kan min far også. For eksempel har han for vane, når han er ude at handle eller lignende, at fyre diverse skægge, sjove og besynderlige, pinlige bemærkninger af. Eller også bare snakke enormt meget og meget længe med ekspedienterne. Det kan være en lille sjov bemærkning, eller andre gange, hvor han hylder dem helt ud af dem. Så står man der i Netto med far, og så begynder han at føre en lang dialog med kassedamen, og selv vil man bare gerne videre i dagens tekst. Har du ikke også prøvet det mange gange, Sandra? Ja. Så den her evne, ligesom med humoren, den har jeg også arvet for dig. Og det kan Lasse så bekræfte. At det sker nogle gange. Nu skal jeg springe ud i noget, som ikke lyder ret godt, men det er i hvert fald meget sjovt. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? My friends all drive Porsches, and I must make amends. Work hard all my lifetime, no help from my friends. So Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Oh. Jeg har tit tænkt på, far, nu hvor du har fået den, hvad er det så, du går rundt og synger nu? Ja, jeg spørger Sandra og Nanny om. De er der, de flygter altid ned. Og nu når vi er inde på det med bilerne, så er det jo passende at komme med lidt citater fra min far. Han siger jo gerne, livet er for kort til Ford. Og pjat, det er noget pjat. Ah, okay. Opel, den er sjuffel. Den sidste, den fandt jeg selv på. Så vil jeg gerne runde af med et skønhedstips. Det handler om endnu en ting, som jeg har arvet for dig fra. Her kommer hemmeligheden bag far som min skønhed. Nemlig løg. Et løg om dagen giver dig skønhed på banen. Det handler om... Må det sige det igen? Et løg om dagen giver dig skønhed på banen. Okay. Det handler om, at min far han altid siger, at man bliver smuk af løg. Og vi kan jo se, at det virker, far. For nok er vi her for at fejre din 58-års fødselsdag, men vi kunne lige så godt være her for at fejre din ungdom. Så med disse ord, strakt ud i en rigtig lang snor, vil jeg gerne slutte af med at sige noget, jeg ikke siger nok. Nemlig, at jeg elsker dig. Lige måde. Så lad os rejse os for min søde, varme og gode far.